Vi skal læse fra dommerbogen kapitel 13, og vi skal høre om Samson, som jeg har set frem til at prædike om i lang tid faktisk. Det er faktisk også historien om Samson, som gjorde, at jeg blev inspireret til at tage den her maraton igennem dommerbogen. Underligt nok, så er de fleste under 30 i dag, i Danmark i hvert fald, de ved ikke, hvem Samson er. De tror bare, det er et eller andet mærke inden for landbrugsmaskiner eller sådan noget. Jeg ved ikke. Er det ikke sådan noget? Okay. De har ikke hørt om Samson mere, fordi i kristendom, i folkeskolen, hører man åbenbart ikke om de ting mere. Jeg ved ikke, hvad det er lavet om til, men dengang jeg var ung, der var det en naturlig del, at vi hørte om Samson. Selv i kirkelige kredse er der folk, der ikke har hørt om Samson mere, fordi folk er jo åbenbart holdt op med at læse Bibelen. Altså, så hvad sker der lige? Eller også som tænkt det her, jamen, hvorfor skal vi også læse i det gamle testamente? Jesus er jo ikke i det gamle testamente. Jo, det er han faktisk, og vi finder ham faktisk i det her kapitel. Men lad os lige tage en ting ad gangen. Og som nogle af jer måske har læst, så er overskriften til det her, Samson, superheld med ADHD. Så hvad mener jeg med det? Lad os prøve at læse. Og jeg læser fra dommerbogen kapitel 13 og vers 2. I Sora boede der en mand af danitternes slægt. Han hed Manoa. Hans kone var ufrugtbar og havde ingen børn. Men Herrens engel viste sig for kvinden og sagde til hende, du er ufrugtbar og har ikke fået børn, men du skal blive med barn og føde en søn. Tag dig i jagt for at drikke vin eller øl, og spis ikke noget, der er urent. For du skal blive med barn og føde en søn. Der må aldrig komme en ravekniv på hans hoved, for drengen skal være Guds nazirer lige fra moders liv. Lad os bede. Tak, far i himlen. Tak, Jesus, at du har givet os dit ord, så vi må kende din vilje og din vilje for os. Bed om, at du må åbenbare dit ord for os, så vi må forstå, hvem du er, og kende til din vilje, og så vi kan leve nær dig også. Amen. Det her er ret specielt. Det er verdens første superhelt. Jeg har læst rigtig mange superhelte tegneserier, dengang jeg var ung. Jeg læste dem ikke så meget, men jeg synes faktisk, det var spændende. Og sjov nok, Jay Siegel og Joel Schuster, jeg kan ikke udtale ordentligt, Joel Schuster. Det var de to mænd, som skabte Superman. Ikke? De prøvede på at få den afsat til forskellige steder. Dengang så var det normalt, at man læste tegneserier i aviserne. Men dem, som havde aviserne og stod for det, de sagde, en mand, der er fantastisk stærke kræfter og sådan noget, det var sådan uhørt dengang, så det gad de ikke. Og så fik de den solgt til DC Comics, som så lavede Action Comics No. 1, som hvis man finder den op på loftet en dag, i en god udgave, så kan den sælges for 10 millioner kroner. Det er verdens dyreste tegneserie. Nå, Superman er faktisk ret inspireret af Samson. Det sagde de selv. Ikke nok med det, han er også en lidt messias-agtig type. Ikke dermed sagt, at man bliver en god kristen eller Superman. Det har overhovedet ikke påstået. Men superhelte er faktisk inspireret af den her person. Fordi han har nogle kræfter. Vi kommer til hen til ham se lidt senere. Ikke? Han har nogle kræfter, som er mere end det, som i hvert fald jeg render rundt med har her. Ikke? Men en ting ad gangen. Manoa, en af nøglerne til at forstå historien om Samson, det er Manoa. Hans navn betyder nemlig hvile. Og hvis der er noget, der mangler i historien om Samson, så er det faktisk hvile. Så hvordan finder vi frem til hvilen? Ikke hos Manoa, men bare hvilen hos Gud. Nå, Manoas kone, hun er jo sådan, wow, jeg skal føde barn. Jeg har ellers fået at vide, at jeg er ufrugtbar. Men hun får så at vide, at hun skal føde barn, og det skal være et specielt barn. Fint nok, hun siger så, at det er sin mand, og han tænker sådan her, hvad har hun nu fundet på? Ikke? Så han siger, det vil jeg altså også lige, det, hvis den der gudsmand, som du siger, har sagt det her til dig, så skal han også lige sige det til mig, fordi det er trods alt mig, der er manden. Ikke? Så han får faktisk sin vilje indfriet, så den her gudsmand viser sig også for Manoa sammen med Manoas kone.
Og han får så det samme at vide igen. Så nu kan man nu være helt sikker på, at det her er sandt. Og alligevel er han ikke helt sikker. Så han siger så til den her Guds mand, eller herrens engel, som der står i vers 15. Men Noah sagde til herrens engel, kan vi ikke overtale dig til at blive her, så vil vi tilberede et gedekid til dig. Men herrens engel sagde til Noah, selvom du fik mig overtalt, vil jeg ikke spise din mad. Men hvis du vil bringe et brandoffer, så skal du ofre det til herren. Men Noah vidste ikke, at det var herrens engel. Men Noah sagde til herrens engel, hvad er dit navn, for vi vil vise dig æren, når dine ord går i opfyldelse. Herrens engel sagde, hvorfor spørger du om mit navn? Mit navn er underfuldt, og lige præcis der kan vi se, det er ikke bare en engel. Det her er Jesus. Det ser vi flere steder i det gamle testamente, at Jesus kommer og er der fysisk. Så vi har masser af eksempler på, at Jesus også er i det gamle testamente. Det er ikke en anden Gud, der jeg taler om. Det er den samme Gud, som vi har i det nye, såvel som i det gamle testamente. Så skal jeg sige noget her, som jeg ved ikke helt, om jeg har lyst til at sige. Men lad os prøve at læse videre, fordi der står nogle kvinder, som faktisk min kone måske ikke har brug for at høre. Så tog man Noah gedekødet og afgrøde offeret og ofrede det på klippen til Herren, som handler underfuldt. Mens man Noah og hans kone så på det, slog flammen op fra alteret. Herrens engel steg op til himlen i flammen, mens man Noah og hans kone så på det, og de kastede sig til jorden. Herrens engel viste sig ikke mere for man Noah og hans kone. Der forstod man Noah, at det var Herrens engel, det vil sige, at han vidste, det var Gud. Og han sagde til sin kone, nu skal vi dø, for vi har set Gud. Og så siger konen til ham, hvis Herren havde besluttet, at vi skulle dø, ville han ikke have taget imod vores brandoffer og afgrødeoffer, eller ladet os se og høre alt det her. Sagen er den, at nogle gange i mænd, der er gift, nogle gange så sker det faktisk det, at jeres kone siger noget fornuftigt til jer. Tag og lyt på dem, okay? Og det var faktisk helt rigtigt det her. Men Noah, han er helt overvældet det her, og tænker, han havde jo hørt, at hvis man ser Gud og ser Guds ansigt, så skal man dø. Men det her er Gud, der er blevet menneske, så vi er i stand til at se Gud. Og det, hun vidste godt, konen her, nej, det ville være dumt af Gud at vise for os at sige det her, så lad os dø bagefter. Ikke? Altså sådan, det hænger jo ikke sammen. Okay, så bliver der født en dreng, og der står, at Herrens ånd begyndte at virke i ham. Han er noget specielt. Og der står, at der må ikke komme en ravekniv på hans hoved. Fordi dengang, der brugte man ikke sakse. Det var ret besvært at lave en sakse dengang. Men man brugte en ravekniv til ligesom at få håret kortet ned. Men det måtte man ikke gøre ved Samson. Så han har de her... Man skulle lige før tro, det blev sådan noget rester fra hår, han rendte rundt med. Ikke? Men han får det i hvert fald rullet op på en måde, en eller anden måde, og så har han alt det her hår. Og så falder det så af sig selv. Altså mit hår, det faldt jo. Okay. Nå. Tegnet på, at han er en nazirer, det er, at han ikke lader sit hår blive ravet. En nazirer, hvad er det? Det er en, der er overgivet til Gud. Så tegnet på, at Samson, undskyld at sige det her så firkanten, det er ret vigtigt. Tegnet på, at Samson var overgivet til Gud, var hans hår. Han havde jo langt hår, som der ikke var blevet gjort noget ved. Så Samson tænker det her. Jeg tilhører Gud. Det kan man se på mit hår. Og der er ikke nogen ravekniv, der har taget af det her hår. At være nazirer er at være overgivet til Gud. Men hvad med Jesus? Han var også en nazirer. Men mere end bare en nazirer på en måde. Han var også fra Nazaret. Og der, jeg tror lidt, at Gud han driller os. Fordi der var garanteret nogen i Israel, der ikke prøvede sig om at sige, at Jesus han var overgivet til Gud, fordi de kunne ikke lide ham. Men hallo, han var fra Nazaret, ergo han var en nazirer. De kunne ikke komme udenom, at Jesus var en nazirer. Og hvis der var nogen, der overgivet til Gud, så var det da i sandhed ham om nogen. Samson har nogle problemer, og det skal vi så igennem nu. Lad os prøve at læse fra 14. En gang gik Samson ned til Timna, der så han en filisterkvinde. Da han kom hjem, fortalte han det til sin far og mor. Han sagde, jeg har set en filisterkvinde i Timna, lad mig få hende til kone. Allerede her ser vi, at Samson har en svaghed, og den svaghed er kvinder. Problemet var ikke, at han ønskede at blive gift,
men det var med en filisterkvinde. Bibelen siger, specielt i Mosebøger står der, at en jøde, jødisk mand skulle gifte sig med en indenfor, med en jødisk kvinde også. Men nej, han gifte sig med en fra besættelsesmagten, eller han ønsker at blive gift med en fra besættelsesmagten i stedet for. Så han falder bare for hendes skønhed eller udstråling eller et eller andet. Der er i hvert fald et eller andet, han falder for, men vælger at glemme, at hun er en filister. På samme måde er det også med kristendag. Hvis man er kristen, så bør man ikke blive gift med en, som ikke er kristen. Det vil skabe så mange problemer, og så mange ting, som vil blive ødelagt i ens forhold. Man vil blive splittet fra hinanden på sigt. Det går ikke, og historien viser det også igen og igen, eller empirien nærmest sådan. Det er ikke en god idé for en kristen at blive gift med en ikke-kristen. Man kan blive fristet til det, når man møder en sød, dengang jeg ikke var gift, så kunne man godt møde en sød pige, som ikke var kristen, tænke, hun er godt nok sød, ikke? Men nej, vi har ikke den samme fare. Vi har ikke det samme ønske om at komme i Guds hus. Det er meget vigtigt, at hvis man er kristen, man også bliver gift med en, som har lyst til at komme i Guds hus sammen med en. Men faren her, han er sådan lidt, min søn er ung, han skal lige have lov til at gøre lidt, hvad han selv vil, så faren er faktisk ikke så dygtig til at være en far, som han måske burde være. Og nu sker der sådan noget, som jeg synes er overraskende, som viser endnu et problem med Samson. Og det er så i vers 5. Fordi faren går med til det her, og så står det her. Så gik Samson og hans far og mor ned til Timna. Da de nåede til Timnas vingård, kom en brølende løve imod ham. Da greb Herrens ånd ham, og han rev løven midt over med de bare næver, som om det var et kyd. Men han fortalte ikke sin far og mor, hvad han havde gjort. Han gik ned af friel til kvinden, for hende syntes han om. Der er et eller andet galt her. Altså, okay, fint nok, der er et eller andet sejt over. Der kommer en løve imod ham, og så river han bare midt over. Ikke? Der er et eller andet fantastisk ved, at han bare tænker, jamen Gud er jo med mig, så hvis der kommer noget imod mig, så ordner jeg det bare. Ikke? Han har faktisk en stor tro. Han skal ikke begynde at bruge sådan raketvidenskab til at tænke, hvad skal jeg nu gøre? Nej, han hiver den bare over. Men prøv lige at se, hvad der står igen i starten. Så gik Samson og hans far og mor ned til Timna. Okay. Kommer en løve, han hiver den midt over. Og så står det bagefter. Men han fortalte ikke sin far og mor, hvad han havde gjort. Ergo, han følges ikke med dem. De skal det samme sted hen. Men han gider ikke følges med sine forældre. Samson mangler fællesskab med sine forældre. Han mangler fællesskab med sin far. Sin far, som har navnet Manoa, som betyder hvile. Han ønsker ikke engang at finde den hvile. Han ønsker ikke engang at have fællesskab med hvilen. Der er et eller andet problem i den her familie. I hvert fald et eller andet problem med Samson. Ikke om det. Senere så står der, at kommer han forbi det der ådsel igen af løven. Det er så et stykke tid senere, og han skal lige se, hvad der sker med det her ådsel af løven. Og han finder så ud af, at der er en bisværm og noget honning inde i løvens døde krop. Han skraber det der honning ud af løvens døde krop og spiser af det, tager hjem til sine forældre og giver også dem noget af honning, men han siger ikke, hvor det kommer fra. Altså, jeg skal ikke have noget af det der honning, hvis det var okay. Men, så han siger, han er ikke åben om, hvem han er til sine forældre. Men nu skal han så endelig giftes. Og der er så nogle ting, vi kan irritere os over, hvad angår Samson, og nogle ting, vi måske godt kan forstå alligevel. Så det skal i hvert fald holde stor gilde. Og så skal jeg lige læse et godt stykke her, som også er en nøgle til noget af det, der sker senere hen. Hans far gik ned til kvinden, og det er fra vers 10. Hans far gik ned til kvinden, og Samson holdt det gilde der, for sådan plejede de unge mænd at gøre. Da folkene så ham, udvalgte de 30 brudesvende til at ledsage ham. Samson sagde til dem, nu vil jeg stille jer en gåde. Hvis I kan gætte den og give mig løsningen på den i løbet af de 7 dage gildet varer, vil jeg give jer 30 linnedkjortler og 30 sæt fiskklæder. Men hvis I ikke kan løse den, så skal I give mig 30 linnedkjortler og 30 sæt fiskklæder. De sagde til ham, kom med gåden, lad os høre den. Og han sagde til dem, fra æderen kom æde, fra den stærke noget sødt. Det her kan man jo godt tænke, det var måske lidt dumt gjort af Samson, men det var sådan meget, det var meget normalt i kulturen, at man lavede sådan nogle gåder til de her
bryllupsfester, hvor man så kunne vinde eller tabe et eller andet. Det, man kan vinde, det er så måske lige lovligt højt, ikke? Fordi dengang, så kunne, altså en linned kjortel, ikke? Det svarer ikke til at gå ned i H&M og så købe en skjorte til 150 kroner. Det krævede bare mere at lave tøj dengang. Og så ikke nok om det, også festkjortler, ikke? Eller festklæder. Så det var noget, der måske svarede til en halv årsløn eller sådan noget, for en af det, for de her to, ikke? Men nu er det så 30, de ved om, ikke? Men okay, han giver dem den her gåde, og han ved jo godt, hvad det handler om, for det er kun ham, der har oplevet det her. Men nu er de på den, for nu står det så, men efter 3 dage havde de ikke løst gåden, den 4. dag sagde de til Samsons brud, du skal lokke din mand til at give os løsningen på gåden, ellers brænder vi dig og din familie inde. Er det for at bringe os til tiggerstaven, I har indbudt os? Og Samsons brud plagede ham med sin gråd. Du hader mig bare, sagde han. Du elsker mig ikke. Du har stillet mine landsmænd en gåde, uden at give mig løsningen. Og han sagde til hende, jeg har ikke engang givet den til min far og mor. Skulle jeg så give den til dig? Og sådan fortsætter hun i 7 dage. Og til sidst, så orker han ikke at høre på det mere, og fortæller hende så, hvad svaret er. Så den 7. dag, før solen gik ned, sagde byens mænd til ham, hvad er sødere end honning? Hvad er stærkere end løven? Han svarede, hvis I ikke havde pløjet med min kvie, havde I ikke gættet min gåde. Og så blev han selvfølgelig sur. Han bliver så sur, fordi manden har jo det, som man i dag nok vil kalde ADHD. Han er sådan meget impulsiv og tænker ikke over konsekvenserne af det, han gør. Så han tænker bare, nu er jeg sur. Så han tager hen til en anden by, og der står ikke direkte her, men det er et sted, hvor de filistrer. I nogle af de andre oversættelser, så kan man godt se, at det var 30 af deres egne mænd. Så han tager hen et andet sted, slår 30 filistre ihjel, tager deres klæder og giver dem til dem, som han har lige tabt dem til. Ikke? Så det var ikke noget, der kostede ham noget. Det var filistrene selv, der kom til at betale for det. Men ikke en særlig smart måde at finde det på alligevel. Men nu er han i hvert fald lidt sur, og sådan, så går han hjem, og så går der sig tyder, og så falder han lidt til ro igen. Og nu er så han så tilbage til sin kone, men tough luck. Han går i kapitel 15. Nogen tid efter ville Samson besøge sin kone en dag i hvedehøsten. Han havde gedekid med. Han sagde, lad mig gå ind i kammeret til min kone. Hendes far gav ham ikke lov til det, men sagde, jeg troede bestemt, at du havde vraget hende. Så jeg gav hende til din brudefører. Men hendes lillesøster er smukkere end hun. Hende kan du få i stedet. Samson sagde til dem, denne gang er jeg uden skyld over for filisterne, når jeg bringer en ulykke over dem. Så igen vælger han nu at gøre noget impulsivt. Og hvad gør han? Der står, han fanger 300 ræve. 300 ræve. Binder halerne sammen på dem to og to. Sammen med nogle fakler. Så han stikker nogle fakler i deres haler. Og så slipper han dem løs. Og så render de rundt der i filisternes marker og sætter ild til det. Altså, kunne han ikke have fundet en mere effektiv måde at gøre det her på? Men igen, den her, det er bare sådan noget, jeg tænker, nu vil jeg bare være sur. Jeg vil ikke finde mig i, at jeg ikke kan få min kone. At fange 300 ræve. Jeg kan ikke fange 300 ræve. Jeg kan ikke engang fange én ræv. Det er jeg helt sikker på, ikke? Så det er sådan nogle fuldstændig crazy ting, der sker her. Meget, meget impulsivt. Og tænker ikke over konsekvenserne. Så bliver filisterne selvfølgelig sure og spørger, hvem har gjort det her? Jamen det er Samson, får de så at vide. Hvorfor gjorde Samson det? Jamen det var på grund af, det med den kvinde der, som han så ikke blev gift med alligevel. Og så bliver de endnu mere sure, og så går de hen og brænder det lød. Det skal lige se, hvor det tager hende. Så gik filisterne hen og brændte hende og hendes far inde. Hvad står det her? Samson sagde til dem, når I bærer sådan noget, er der intet, der kan stanse mig, før jeg hæver mig på jer. Så slog han dem, og så slog han dem fuldstændig sønder sammen. Der står det virkelig, står i Bibelen. Han slog dem fuldstændig sønder og sammen. Og derefter gik han ned til kløften ved Etam, og der blev han. Nogle gange, når vi tænker på, hvordan Samson så ud, så tænker man, det er sådan en flot, muskuløs mand. Men der er faktisk mere, der tyder på, at det var han ikke. Man tænker, når han er i stand til det her, så er han virkelig stærk. Altså,
Arnold Schwarzenegger og Sylvester Stallone, ikke? De ser faktisk stærke ud. Altså, de er store muskler, ikke? Men... Og man tror lige på, at de kan så meget. Altså, de tror ikke på det. Vi ved godt, de illusioner ikke, når man ser en film. Men det er sådan lidt fedt at se sådan store, stærke mænd, som bare meget alt ned, og så folk fuldstændig synder sammen, ikke? Men det her, det er sådan en gennemsnitlig ung mand, måske lidt ranglet i det ovenkøbet. Og så slår han bare synder og sammen. Det begynder faktisk at gå op for nogen, at den her mand, han har superkræfter. Han er anderledes. Det er ikke bare nogle teknikker, han har lært. Det er ikke bare en fysisk større styrke. Nej, der er et eller andet ved den her mand, som bare gør, at han kan vinde over folk ligegyldigt hvad. Så hvad er hans kryptonit? Hvad er alt, der skal til, for at vi kan få fjernet hans kræfter? Det kunne filisterne rigtig godt tænke sig at finde ud af. Og er det håret? Eller er det noget andet? Den er faktisk lidt mystisk, den her. Men det går faktisk godt på en eller anden måde for Samson stadigvæk. Fordi han vinder. Kan I se det? Det går faktisk godt. Det går faktisk så godt for Samson. Ligegyldigt hvad han gør, så vinder han den. Hvis der får noget modstand, så tager han løven fra hinanden. Han slår folk synder sammen. Så Samson, han er på et tidspunkt i sit liv, hvor han tænker det her. Gud er med mig. Fordi jeg tilhører Gud. Jeg har jo langt hår. Ikke? Jeg kan nærmest gøre, hvad jeg har lyst til. Det kan godt være, at der er konsekvenser. Det kan godt være, at jeg er lidt impulsiv og sådan noget. Ikke? Men who cares? Gud er med mig. Jeg har jo langt hår. Og så vil jeg stoppe nu. Og så vil jeg måske også tænke det her. Hey! Hvor er evangeliet henne, det her? Jeg plejer sådan at prøve altid at kigge efter, hvor er evangeliet i teksten? Jamen, måske kan vi finde den næste gang. Og jeg er så heldig, at jeg byttede en prøven, så det bliver allerede næste søndag. Og det håber jeg, I kommer til, fordi det er pretty crazy, det der sker der. Okay.